Goddag. I dag er vi igen taget herude i ødemarken for at se på krusefuglen, også kendt under navnet krusen. Jeg har overtaget rollen som reporter i denne uge, da vores tidligere reporter desværre i går faldt om ved et fatalt hjerteanfald. Med mig har jeg en stupid i krusen, og Daniel, hvor er det, man som regel kan finde denne krusefugl? Jamen, det er sådan som regel op på sådan bakker og sådan noget igennem træerne. Den kan ikke sådan lige være op i flyve sådan noget. Den kan sådan faktisk godt lide at gå rundt og i bakker og sådan noget. Okay. Kan du beskrive meget kort, hvordan denne krusefugl ser ud? Jamen, det er sådan meget sådan der, og så siger den, krusher! Okay. Jamen, jeg synes bare, at vi skal begynde at gå ud i ødemarken og lede efter denne krusefugl. Hvad er det, vi leder efter, mester? Jamen, vi leder efter en meget speciel fugl, som gerne skulle snart være fremme her. Hvad for en fugl er det, vi egentlig vi leder efter? Jamen, det er krusefuglen, og den er meget speciel, fordi den giver sådan en fantastisk, smukt skrig. Men kan vi ikke bare jage ind, og vi har kørt i 24 timer? Jamen, prøv her. Nu har vi kørt så langt. Nu bliver vi nødt til at finde den. Ikke? Og, altså, den er jo ind over det hele. Vi kan bare gå ned i en park. Det gider jeg jo ikke, det lort. Kan du fortælle mig lidt om, hvad undskyld mig, lige låne jer lidt. Må jeg spørge, hvad det helt præcis er, I render rundt og laver her? Vi leder efter krusefuglen, og vi skal altså videre nu, for vi skal finde ham. Er den meget populær, den krusefugl? For nu kan vi se, der er nogen ud over os, der render lidt efter den. Er der mange, der løber rundt efter krusen her på den årstid? Ja, det er der faktisk. Der er mange fra meget forskellige lande af og sådan noget. Mange fra England af også. Okay. Er det nogensinde lykkedes at fange den med noget bytte, eller ved man hvad den kan lide at spise? Nej, vi ved ikke, hvordan det er. Nej. Nå. Sådan oprindelige parringssted, og den begynder at råbe kro, når den begynder at parre, når den gerne vil parre. Og hov. Hvad? Jeg tror sgu, jeg kan høre den. Kan du? Ja. Yes. Kom. Jeg skal sådan snige lige så stille. Der er den fandme. Hørte du det? Ja, jeg hørte en skud. Jeg tror, det kom derovre. Kom. Jeg fik den fandme. Er det krusen? Ja, for satan. Det er sgu en katastrofe. Det er sgu da ikke. Det er forfærdeligt. Nu bliver der ingen sommer. Vi fik den sgu. Hey, jeg er helt død. Jeg tror sgu ikke, den kan være inde i ovnen. Ah, nej. Jeg har fundet krusen. Hvad er det med I? Det er simpelthen en katastrofe, hvad der er sket her. Krusefuglen er blevet skudt og dræbt, tæsket med en kæp, og I kan se, de bærer den væk nu, prøver at få den ned fra dens rede. Det er rigtig trist, det vi har oplevet her i dag, og det bliver svært at undvære sommeren. Tak herfra. Oh my god, jeg er sådan